Hvad så, drenge? Nu smutter jeg lige ind til Afran. Han har lige ryddet. Han har lige suget 3 hoveder på banken der, men han gik koldt, men lad os lige gå ud og sige hej til ham. Jo, Afran. Hvad så? Hvad sker der? Hvad sker der, min ven? Har vi det okay? Ja. Mener du på lige kigge herom? Han er helt væk, dreng. Hvad så? Jo, drik lige lidt vand fra kummen, mand, så du kommer til dig selv. Stik lige hånden ned, og så gør du den hånd våd, så lige gør du våd i ansigtet. Kom med, vi laver slash! Slash! Okay, Joe. Se, man. Er du helt nede at kysse toiletbrættet? Prøv lige fjerne fingeren. Hans mund sidder på toiletbrættet. Arland, prøv lige fjerne den der hånd. Lad os lige se. Ja, der, mand. Der har vi det første gas. Prøv lige sætte munden ud over toilettet. 6 eller 8 kroner. Ja. Hvad så, Arder? Er du helt væk? Der kommer hernede nu. Der kommer, Joe. Du bruger, Joe. Kom til billedet. Arland, det er svært, der kommer. De må lige ringe til mig. Okay, skal jeg ringe op? Se, jeg sidder med kæften over. Ja, han ligger og kysser stummen. Lad os gå i kur. Jackass! Så tag lige en tår af vandet, det er rent nu. Der er ikke noget til komme. Afra, er du helt væk? Skal jeg hjælpe dig med noget? Okay, så lader vi dig lige være, okay? Eller lad os lige lade ham være.